Stadigvæk. Og så slukker lyset, og så bliver der trukket ind til siden. Så er det Theodor, der holder farten. Og når lyset er slukket, så går starten her. Det er Theodor Jensen, start nummer 30, der bliver udfordret af Lukas Skov side om side her, hvor de skal bremse og dreje til højre ind på Industrivej. Ja, vi har en bil på siden. Kører her er kommet ud af bilen, som vi jo altså har liggende her på siden. Ja, og det er svært at kende den, hvilken bil der er tale om, når vi ser den nedefra. Det må vi sige, ja. Men ja, man ser, hvis vi skal se det fra den lyse side, rørrammen. Ja, lige præcis rørrammen. Man kan se også den meget solide bund, der er. Men det er et godt stykke op. Ja, det er faktisk... de fletter hjul. De fletter simpelthen hjul, og bilen den kurer afsted. Og her har vi en af de involverede biler, startnummer 21, som er Ryberg. På betonklodsen. Jo, men han er jo kuret vel på tag mere eller mindre 50 meter. Mikkel Ryberg her, startnummer 21. Der er altså lige lidt dele, der hænger, men det er jo altså glasfiberdele. Ja, og bilen er jo kørende, som vi kan se, så den kan vi nå at få tilbage. Ja. Ikke til det her løb, men til i morgen. Det er jeg overbevist om. Men her, når man ser en Legend-bil tæt på og forfra, skråt forfra, så kan man netop se, at hjulene jo rager langt ud over skærmkasserne over, der mister han lige en karosseridel. Og det er jo det, der gør, at de kan flette hjul. Lige ser det faktisk her. Den er i langsom gengivelse her, ikke? Altså bliver været rundt og kurer ned og rammer faktisk Ryberg, fordi der er altså ikke meget bremseeffekt i sådan et glasfibertag. Nej, den del skal nok også lige skiftes ud. Det skal den. Efter starten blev en bil skudt af. Jeg så ikke vildt varmt det var. Du streger og den kommer i hvert fald ikke tilbage. Nej, det må vi desværre kende. Hvad ligger I på hovedet? Ja, de har fået instruktion, at når der kommer rødt flag på banen, træk til højre side og op til siden. Og det er simpelthen for at det er for helvede, mand. Man kan komme rundt på banen. Den kører igen, den der. Jeg ved ikke, hvordan det ser ud. Altså vores uheldige kører her er kommet ud af bilen, som vi altså har liggende her på siden. Hvordan har bilen det? Det er svært at kende den.
Thank you.